hun rasen Tilda, Tilda. Og så var de rigtig glade, at de gør det med det samme, når jeg får tid til det. Og det er bare så vildt. Så putter vi dem, de penge, jeg tjente, pappa. 10, 9, 30. De er stadig ikke penge. Men cyklen var ikke solgt. Næste dag må de finde noget mere arbejde. Viseverden gav dem noget arbejde. Er det dig, der skal feje? Ja. Du skal feje hele morgen.